Hej, det er Chris Freeman fra themasterkey.dk. Jeg har haft nogle mails fra folk, som spørger om loven om tiltrækning fungerer i virkelighed, og i dag vil jeg gerne dele mine tanker med dig om det. For et stykke tid siden snakkede jeg med en god ven, som mener, at loven om tiltrækning eksisterer overhovedet ikke. Og imens vi diskuterede detaljerne i det debatemne, var der noget, der lige pludselig gik op for mig. Og det var, at han har lige så stor lidenskab og overbevisning af de ting, han tror på, som alle andre. Hvis ikke mere. Men det, han tror på, går ligesom imod kernen i den personlige udviklingsverden. Jeg har selvfølgelig mine egne idéer og oplevelser med, hvordan folk stempler loven om tiltrækning, ligesom jeg har min egen tro på tingene, som er baseret på mine egne oplevelser med loven om tiltrækning som en helhed. Og hvis du stiller mig spørgsmål, virker de? Så vil mit svar være absolut. Faktisk så tror jeg ikke, at det er overhovedet muligt at nå et nyt sted af livet, eller skabe nye oplevelser af dit liv, uden den lov. Her vil jeg ikke begynde at gå ind i en debat eller prøve at overbevise dig om kvantumrealiteterne vedrørende frekvenser og vibration. Pointen er, som altid, at du vil finde det, du søger efter i alt, hvad du ser. På den anden side, hvis du søger efter alle de grunde til, hvorfor tingene ikke fungerer for dig, så vil du selvfølgelig også finde dem. Spørgsmålet er bare, hvilken indfaldsvinkel passer dig bedst? Det er dit perspektiv, fokus og overbevisninger, det vil sige din tro, der skaber dig muligheden for at opbygge dit ultimative liv, og ikke en eller anden mystisk, magisk, uforklarlig kraft, som egentlig ikke kan afmåles. Det hele kommer tilbage til dig hver evig eneste gang. Så hvis du virkelig vil beskrive den kraft, vil jeg sige, at den var dig. Ikke et eller andet derud, der stykker tingene sammen for dig. Du gør det selv. Når du fokuserer din anstrengelse på for eksempel at blive et bedre menneske, så bliver du også et bedre menneske. Og gode mennesker vil blive tiltrukket til dig, fordi du har opfordret din egen personlige energi. Du har lige tiltrukket mere succes i dit liv, og har derfor oplevet loven om tiltrækning. Det er sådan her loven ser ud. En eller anden ydre kraft gjorde dig ikke til et bedre menneske. Det gjorde du. Du er kraften. Det kan være ligegyldigt, for eksempel, hvor længe man sidder og stirrer på en statue, og fokuserer på at forvandle den til Gud, fordi det vil aldrig ske. Så vil man få mere ud af at bruge sin tid på at grave efter Gud i stedet for, hvis det er det, man vil have. Jeg tror, at det, mange mennesker vil lære, er simpel bevidsthed, det vil sige opmærksomhed. Jeg mener, det er klart, at hvis du fokuserer din opmærksomhed på en rød brandbil, for eksempel, så vil du opdage en, hvis ikke flere, meget hurtigere, end hvis du var optaget af at tænke på de 117 andre ting, du skal nå i løbet af dagen. Du har ikke manifesteret den røde brandbil ind i dit liv. Du har bare blevet mere bevidst om det, der allerede var, og har givet det adgang til din oplevelse. Loven om tiltrækning, som også kaldes for affinitetsloven, er som alle universelle lov meget vigtige at forstå og implementere, hvis du skal lære bevidst at tiltrække de ting i livet, som du ønsker mest. Lige så vigtigt selvfølgelig er at lære, hvordan du undgår at tiltrække de ting, du ikke har lyst til. Som alle universelle love og principper kan loven om tiltrækning ikke ændres eller manipuleres. Ligesom tyngdekraften for eksempel, har loven om tiltrækning konstant virkning og vil så aldrig. Disse naturlove har eksisteret siden tidernes morgen og vil evigt fortsat være her. Naturlovene vil fortsat operere metodisk, systematisk og fejlfri, og men du er bevidst om eller tror på dem eller ej. Loven om tiltrækning fungerer med nøjagtig samme præcision for alle mennesker, ligegyldigt ens alder, køn, tro, nationalitet osv. Den diskriminerer ikke på nogen måde overhovedet. Man kan ikke gemme sig eller flygte fra dens virkning. Den eneste kontrol, du som individ har over den, er brugen af din egen frivillige til at bestemme, hvad du giver den. Et hvert menneske modtager nøjagtigt det samme, som det giver. Hvis du vælger bevidst at skabe et bestemt resultat, må du først lære at være i harmoni med de omstændigheder, som kan tiltrække det, du ønsker. På den anden side, hvis dine tanker er fokuseret på for eksempel frygt eller angst, mangel og begrænsning osv., så kan det ikke undgås, at du tiltrækker mere det samme. Hvis du vælger, at du gerne bevidst vil skabe en bedre fremtid for dig selv,
kræver det faktisk ikke andet end at lære, hvordan den lov fungerer, og opstille dig på linjen med lovens verificerbare, uændrede og forudsigelige operation. Så kan du bruge den for at tiltrække alt det, du ønsker, som indtil nu måske har virket som ønsketænkning. For at bruge loven om tiltrækningens utrolig kraft, for at tiltrække det, du ønsker i dit liv, er du først nødt til at være opmærksom på, hvordan loven fungerer. Lad os så kigge lidt mere på det. Alle vores oplevelser gennem de 5 fysiske sanser, syn, hørelse, smage, føle og lugt, er, når de er analyseret i deres basale subatomiske struktur, opbygget af vibration. De ting, som ikke kan opleves med de 5 basale menneskelige sanser, som for eksempel dine tanker, ilt osv., er også i deres fundamentale subatomiske struktur, vibration. Men, hvordan kan man anvende den viden rent praktisk gennem loven om tiltrækning? Først er man nødt til at forstå et par ting. 1. Alting, fysisk og ikke-fysisk, nedbrudt i deres fundamentale form, er vibration eller energi. 2. Tanker er også vibrationer. 3. Vores verden og alt i den startede med en tanke. 4. De tanker, vi tænker, er ikke andet end vibrationer, som er tiltrykket til og forbundet med sammenlignende vibrationer, som skaber det, vi oplever i vores fysiske verden, som vi kalder realitet. Den videnskabelige forklaring er, loven om tiltrækning er loven, hvor igennem tanken sættes i forbindelse med sit objekt. Lad os kigge på det på et hverdagsplan med at prøve et lille eksperiment, som inkluderer fysiske redskaber, så vi faktisk kan se, hvordan loven fungerer. Hvis vi tager 2 pipetter og fylder den ene med olie og den anden med vand, og drypper en enkelt dråbe vand på en overflade. Derefter tager vi den anden pipet og drypper en enkelt dråbe olie direkte på toppen af vanddråben. Hvad sker der så? Blander olien sig sammen med vandet, eller frastøder de hinanden? Hvis du var opmærksom i skolen, så ved du allerede, at de selvfølgelig frastøder hinanden. Men hvorfor gør de det? De er trods alt begge 2 væsker, og man vil tro, at de derfor så skulle smelte sammen i en masse. Grunden er så simpelt som loven om tiltrækning. Selvom begge substanser er flydende, har de begge også deres egen individuelle subatomiske struktur, som er forskellige fra hinanden, det vil sige forskellige vibrationer eller energier. Og uden at springe helt ud i de præcise formularer og subatomiske strukturer, samt de matematiske linjer, der støtter dem, kan vi formode, at disse væsker, ligesom alt andet i universet i deres fundamentale form, er vibration. Energien eller vibrationen, som olien og vandet giver fra sig, er forskellige på grund af de forskellige atomiske strukturer og subatomiske partikler, som de indeholder hver for sig. Da de vibrerer på forskellige frekvenser, er det ikke muligt for dem at forenes, og faktisk frastøder de hinanden. Så langt, så godt. Så videre med eksperimentet. Hvis vi tager samme proces som før, men dengang i stedet for at tilføje en dråbe olie til vandet, tilføjer vi i stedet for endnu en dråbe vand. Hvad sker der så? Jamen, de forenes øjeblikkeligt. De 2 dråber bliver til 1, fordi deres subatomiske struktur eller vibrationsfrekvens, det vil sige deres energi, er nøjagtigt det samme. Ud fra det må vi konkludere, at lige vibrationer tiltrækker lige vibrationer, det vil sige samme energi. Sådan er det med loven om tiltrækning. Den tanke, du sender ud, positiv eller negativ, skaber et specifikt vibrationsmønster baseret på den type tanke, som vil tiltrække og forbinde sig med, ligesom vanddråberne fra vores eksperiment, de ligeværdige vibrationer, tanken resonerer med, som igen skaber de begivenheder eller omstændigheder, du oplever bliver manifesteret i dit liv hver eneste dag. Du helt bogstaveligt tiltrækker det, du tænker. Tak for din tid, og må din søvn være frugtbar.